Hej, jeg er Mette fra Mettes Blomster. Vi har den 6. april 2019. Jeg har lige taget nogle frø for de der asparagus. Jeg har to slags. Den ene, den hedder Ethiopicos, eller sådan noget i den stil hedder den. Og så har jeg en anden en, jeg også har taget frø af, og den hedder... Jamen, det kan godt være... Jamen, jeg kan jo ikke tage dem hen. Jeg viser lige et billede af den her, et stille billede, så I kan se, hvad det er for en, jeg mener. Og den anden hedder Asparagus Destiflores, men jeg skal nok lige sætte navnene under, eller på selve billedet, når jeg sætter dem ind, eller over billedet. Det er jo ligegyldigt. Men jeg skal nok lige sætte navnene på, så I ved, hvad det er for nogen. Men det er fordi frøene, de er fuldstændig ens, og de skal behandles ens. Nu de frø, jeg tog af den, der hedder Asparagus Ethiopicos, eller noget af den stil. Det er dem, der er indtørret her. Og dem lægger jeg i vand, og det burde de sådan set alle sammen gøre. De skriver, at de skal lægges i vand i 24 timer. Og så skriver de faktisk også, at de skal slives. Men jeg tænker, dem, der er dem, jeg lige har taget ud af den røde her, af rød skal her, sådan, så de ser ud sådan der. De behøves nok ikke, fordi de er jo friske, tænker jeg. De andre her, der er tørret, det kommer nok ikke. Men jeg lægger dem her lige, og så piller jeg lige den ud af det røde, fordi det skal den. Der er også nogen, der sår dem med det her på, men jeg føler bare, så rådner det altså. Så jeg tager skallen af, den røde skal, og I skal passe på, fordi der er nogen, der ikke kan tåle på fingrene, så vask fingrene, når I har gjort det, eller så nogle handsker på, eller gør, hvad I vil. Men en anden ting, der er godt ved dem her, det er, at hvis man lige sliver dem lidt, og det vil jeg lige gøre. Så jeg finder lige noget sandpapir eller en fil eller noget af den stil. Jeg fandt lige en neglefil. I modsat af enden der, hvor de har sættet fast, der er sådan en lille dims, og det kan I let se. Der er filer jeg i modsat af enden af den. Og jeg filer bare lige... Der skal faktisk ikke files ret meget, for nu fik jeg hul på den, så bliver den hvid. Og så tænker jeg, at vi lægger dem alle sammen i vand. Den der er da godt nok ikke nem. Det er simpelthen bare en 3-4 fil frem og tilbage her, mere skal der ikke til. Og der skal bare lige hul på den. Bare lige sådan en lille, det ved jeg ikke, om I kan se, det kan I godt. Mere skal der ikke til. Og det gør jeg på dem alle sammen her. Finder der, hvor stilken er, og så modsat ende af den. Og så i vand med dem. Det tager ikke lang tid. Der er nogle, dem kan man næsten ikke komme ind til. Og dem er de nemme. Så I skal kun lige ind og kigge på det hvide der. For ellers så kan man faktisk ødelægge frøene. Så nu skal de faktisk bare i vand i 24 timer. For den sags skyld, så stammer de fra Sydafrika, og de bliver fra 30 cm og så op til 60 cm. Og så kan der komme nogle lange skud på. De kan godt blive et par meter lange. Dem kan I klippe af, og hvis det er at noget visne om, så klip det af sådan et stykke over jorden. Og lige stande, hvis det hele er visne, jamen så klip det af, så det er sådan her over jorden, og så prøv at vande den igen, så kan I højst sandsynligt godt få dem i gang igen. De drysser meget, hvis det er, at de ikke får vand nok, og de drysser også, hvis de får for lidt lys, og der er mange ting, de drysser. Og bladene bliver gule, også hvis de får spind, men I går ind og læser på min hjemmeside, der er skrevet meget mere om det. Men jeg tænker lige, at jeg vil fortælle lidt mere om dem, men jeg har vist jer, hvordan, hvis I kigger på den video, jeg har lavet der, hvordan jeg samler frø fra dem, så kan I se, hvordan frøene ser ud. At de starter som grønne, og så bliver de røde, og man skal ikke pille dem af, før de bliver røde, og de skal helst være blanke, når man tager dem. Det var mine også rimelig på nær den ene her. Den var så ikke, men jeg synes nu, vi prøver alligevel. Og de vil gerne stå i sol, til delvis sol, eller til delvis skygge, eller hvad I nu kalder det. Halv sol, halv skygge. Min den ene, den får fuld sol i blomsterkrybben, og det gør den, fordi at det vender imod syd, og det får den hele dagen. Og det klarer den fint. Jeg har også en, der står herovre bag ved mig. De har det lyst og varmt herude i udstuen, men de får ikke direkte sollys på nogen måde. Så det vil jeg kalde halvskygge et eller andet sted. De skal vandes forholdsvis tit om sommeren,
og de vil gerne være fugtige, men de vil også gerne tørre ud mellem vandingerne. Og det gør mine bestemt. De tørrer ud mellem vandingerne. Og en anden ting, det er, at I skal passe på med overvanden. For overvandet, jamen, det kan de simpelthen dø af. Så det er bedre at undervande, altså, og lade dem få lidt tørkeperioder en gang imellem, og så dyppe dem i noget vand, og så på den måde. Jeg gyder mine, og det gør jeg ligesom jeg gør med de fleste. Det gør jeg fra april til september, så stopper jeg igen. Det gør jeg med næsten alle mine blomster. Altså, de bliver ikke ved med at få gødning hele året. Om vinteren, så er de fleste, mange går i dvale, og skal ikke have ret meget af nogen ting, og det er jo kanon. De kan formeres ved at roddele dem, og så kan de selvfølgelig også via frø her, og så er der også noget med, at du kan lave stiklinger. Det har jeg ikke prøvet endnu, men det skal vi nok prøve. Men jeg synes, vi skal starte med de her frø, og så prøve at køre det igennem. Jeg vil lige finde min frøbakke, så vi kan smide den der i. Så er jeg lige tilbage med de her. Jeg har nogle skilte, hvor jeg lige skal have skrevet på, hvad de hedder. Og dem sætter jeg i jorden her med navn, og hvornår jeg har sat dem. I dag har vi den 5. Så de har lagt i blødet her i 24 timer. Nogle gange så laver de, så er de blevet lidt større, men ikke altid. Jeg lægger de tre herovre, og de skal ligges med cirka 0,5 cm eller en halv centimeters dybde. Så det gør vi. Cirka. Det kommer nok til at stå lidt forholdsvis tæt, men det gør ikke noget. Jeg putter dem lige ned i, og så trykker dem lige let til jorden. Så tager jeg lige noget vand. Hvor har jeg min, den der her? Og så giver jeg lige jorden, eller fugter lige jorden her. Sådan der. Så tager jeg lige de der 0,5. Det er altså ikke meget. Så I kan bare gøre, som I har lyst til. Giv det. Bare I dækker dem lige. Jeg tager bare lige sådan lidt her henover. Fordi jeg synes, det er svært det der med, hvor meget det lige er, at de skal dækkes. Med hvor meget. Og så trykker lige jorden lidt let til. Ikke noget med at presse det ned eller noget. Bare lige, så de lige bliver dækket med cirka en halv centimeter jord. Så giver jeg, fugter jeg det lige igen. Sådan der. Så jeg lige vil sætte et skilt i, så jeg ved, at der ikke er sået noget hernede for neden. Og så tager jeg låret, og så sætter jeg det på. Og så kommer de til at stå her. Jeg stiller dem lyst, og jeg holder dem fugtige, og de vil gerne stå ved 25-30 grader, så de kommer ind i, jeg ved ikke rigtig, om jeg har mere plads inde i mit varme, lille varme drivhus. Det har jeg vist ikke, så de kommer ind i stuen nu her, og kommer til at stå ved de der 20-25 grader, eller hvad vi har derinde. Selvom vi skulle have 25-30. Så det kommer nok til at tage lidt længere tid. Men når jeg får plads derinde, så ryger de der ind og står. Lige snart de spirer, så skal de stilles ved 20 grader. I skal i hvert fald gøre køligere. Så de skal nok ned til 18 grader, når det er. Og hvis det er, de kommer. Der går omkring en måned til 10 uger, eller 4 uger, eller 4 uger til 10 uger, før de spirer. Så en 2-3 måneder kan der gå, før de kommer op. Så det må vi se. Når de har to blade, så må man prikle dem ud. Det får vi også at se. Så jeg tænker bare, at vi venter og ser, til vi kommer dertil. Så det var faktisk, hvad jeg lige havde om dem lige i pt. Så jeg kommer tilbage, hvis og så frem. Og selvfølgelig gør de det, at de spirer. Så vi ses. Hej hej. Så er jeg lige tilbage med de her. Og de er blevet så store nu. De er faktisk... Det ser fint ud. Det var de tre... Vi såede den 7. i 4. Jeg tænker næsten, det har været de friske af dem. Jeg er ikke sikker, men det tror jeg. Så det var dejligt. Så det kan jo sagtens lade sig gøre at lave sin egen små. Det er jeg glad for. Så hvis I ellers har spørgsmål til dem, så kan I skrive herunder. Eller også gå ind på min hjemmeside mattemau.dk, der har skrevet mere om dem inden. Men jeg skal nok lige lægge et link, så I kan suge direkte derinde, hvis I er interesseret. Jeg håber, I kunne bruge det. Så... Kan I have det godt? Hej hej. Jeg vil lige sige, at jeg prikler dem ud nu her i hver deres små potter. Jeg tager nogle af de helt små potter. Dem her. Bitte små. Kommer de i. Så kan I have det godt? Hej hej. Vi har den 26. i 15. 2019. Så det var bare lige det, jeg ville sige. Kan I have det godt?